Variation og undersøgelsesbaserede tilgange, ja, det er jo bare nogle af de muligheder, der er for at arbejde i udeskole, som kan være til at styrke læreprocesserne for eleverne. Vi vil gerne give nogle eksempler på, hvad udeskole kan være, når vi tænker på for eksempel at undersøge og inddrage omverdenen. Et eksempel kan være i kristendomskundskabsfaget, hvor man for eksempel kan besøge hellige steder eller den lokale kirke, og hvor præsten kan inddrages i undervisningen. Det er en måde at inddrage nogle lokale steder, undersøge dem, inddrage fagpersoner, og fagpersoner får mulighed for at dele deres viden og diskutere med eleverne. Et andet eksempel det kunne være at arbejde med novelleskrivning, for eksempel i danskfaget, og inddrage de miljøer, der er omkring skolen, bebyggelsen, husene, landskabet. Det kan være en kilde til inspiration. Og så kunne det også godt være, at man inddrager naturen som en ramme for undervisningen. Her kan man både arbejde med for eksempel danskfaget og matematik, og lade skovens rum være en kilde til inspiration. Hvis du vil se mere fra de her 3 eksempler på, hvad udeskole kan være, så skal du besøge hjemmesiden ugeundervisning.dk, hvor vi linker til de 3 film.